Det er vigtigt med et godt indeklima, også i din bil. I løbet af et år samles der meget bakterier og skimmelsvamp, og det sidder du ind under hver gang du kører i din bil. Det danner lugt, men det er ikke noget du selv kan kontrollere, andet end du kan lugte. Det lugter som regel af sure tæer. Her ser vi et eksempel på et beskidt kabinefilter. Det skal køre med den her hvide farve. I det her tilfælde har vi en meget mørk, grå, sort farve hernede, som er starten på skidt og bakterier, der danner sig hernede. Vi vil anbefale et aircondition service en gang om året eller i forbindelse med dit serviceeftersyn. Ved et aircondition service udskifter vi kabinefilteret, som sikrer, at du har et godt indeklima i bilen, og samtidig skifter vi olien på aircondition-anlægget, så dine komponenter kører så længe som muligt. Selvom aircondition-systemet er et lukket system, taber du helt op til 8% kølemiddel om året. Derfor fylder vi op for kølemiddel til aircondition service. Er du i tvivl omkring dit aircondition-system, så kan du kontakte mig eller en af mine kollegaer rundt om i Danmark.